Hej Christine, det her det er vores kemiprojekt. Vi glæder os til at vise det til dig. Jeg vil gerne fortælle om det periodiske system. Antallet af kendte grundstoffer er gennem tiden vokset fra 9 til 113, men kun 90 af dem er naturlige. Resten er fremstillet kunstigt. I første halvdel af 1800-tallet blev antallet af kendte grundstoffer fordoblet, og der blev fremsat forslag om at systematisere dem efter atommasse. Grundstoffernes atomvolume varierer på samme måde som grundstoffernes kemiske egenskaber. Der var dog stadig problemer med at systematisere grundstofferne ordentligt på grund af mange af dem endnu ikke var opdaget. Dimitri Mendeleev lod pladser så tomme i systemet, så man ville blive fyldt ud senere. Ja, det periodiske system er et system eller en oversigt over de grundstoffer, som findes her på jorden. Som man kan se, så er der 18 lodrette rækker, og de 18 lodrette rækker er grupper. Og de 2 første lodrette rækker, og de sidste 6, det er hovedgrupper, og de 10 grupper imellem, de kaldes for undergrupper. De lodrette rækker fortæller noget om, hvor mange elektroner der er i yderste skal, og de vandrette rækker viser perioder, som vil sige, at den viser, hvor mange elektronskaller, også kaldet elektronbaner, grundstofferne de har. Via det periodiske system kan man så hive et grundstof ud og aflæse dens oplysninger. Sæd her i midten er grundstoffets kemiske symbol, og nedenunder kan vi så se grundstofnavnet. Tallet oppe i venstre hjørne er atomnummeret, som her hos carbon er 6, og nummer 14, der står oppe over, det er så gruppenummeret. Det betyder, at den står i række nummer 14 af de lodrette. Oppe i højre hjørne ser vi atommassen i units, som her er 12,01. Og henne helt til højre, der kan man se elektronfordelingen i skallerne. Og her er der så 2 felter fyldt ud. Det betyder, at den har 2 elektronbaner. Så er vi kommet til atomets opbygning. Atomet består af en kerne med neutroner og protoner, og elektroner, som svæver rundt i baner omkring kernen. Elektroner. Neutroner er neutralt ladet, protoner er positivt ladet, og elektroner er negativt ladet. I et grundstof har alle atomer lige mange protoner, og dette antal af protoner angiver atomnummeret. Et atom er neutralt udadtil, og derfor er det samlede antal elektroner i skallerne det samme antal af protoner i kernen. Elektronernes fordeling i skallerne kaldes atomets elektronstruktur. Flammefarver. Flammefarver er betegnet for den farve, som salte får ved kontakt med ild. De karakteristiske flammefarver for hvert af saltene hænger sammen med metalatomernes elektronstruktur. Ved opvarmning kan elektroner få tilført så meget energi, så at de springer ud i en skal med højere energi. Her skal elektronen bruge energi for at kunne springe. Når elektronen falder tilbage til et skal med lavere energi, afgiver de den overskydende energi i form af stråling, blandt andet ved at udsende lys med en karakteristisk farve. Et eksempel kan være lithiumklorid, hvis flammefarve er gul, natriumklorid, hvis flammefarve er rød, og kobberklorid, hvis flammefarve er grøn. Og det har vi jo selvfølgelig lavet forsøg med. Isotoper. Et isotop er et grundstof, hvor neutrontallet kan variere. Grundstoffets funktion ændrer sig ikke ligegyldigt, om der er en eller flere neutroner i kernen. Det eneste, der ændrer sig, er vægten, massen. Et eksempel kan være, hvis man tager hydrogen. Der findes 3 forskellige hydrogenisotoper. I det til venstre kan vi se, at der kun er en proton i kernen. I den i midten kan man se, at der er 2 partikler, en neutron og en proton. Og i den til højre kan vi se, at der er 2 neutroner og en proton. Derfor er massen til højre, i den til højre, den er tungere, 3 gange tungere end den til venstre.
Så er vi nået til ioner. Ioner er et atom, som har mistet eller optaget en eller flere elektroner, og som derfor har fået en elektrisk ladning. Både positiv og negativ ladede ioner. Som et eksempel er der natrium og klorid, hvor det så bliver til, at natrium bliver positivt ladet, da det afgiver en elektron og har derfor flere protoner inde i kernen, og kloriden bliver negativt ladet, da den optager en elektron og har derfor flere elektroner end protoner. Hej igen, Christine. Vi vil lige sige undskyld for alle vores små talefejl og alt sådan noget. Men vi håber, du kan lide vores video alligevel. Vi har det jo bare sjovt med kemi.